Vi vil gerne redde Anne, drengen. Hvem er chefen? Jeg er Iron. Harold Ling. Han har været ude for en badeulykke. Tror du, han kan klare den? Det tror jeg ikke. Vil det sige, Anne, drengen er færdig? Jeg vil gerne hjælpe dig, men jeg har selv nogle store problemer netop nu. Der har været indbrud i en af mine butikker. Det ved vi. Vi var der. Var I? Blev slikringen stjålet? Det er jeg bange for, ja. Det var mig en dyrbar genstand. Den slikring havde tilhørt den lille Ming-kejser for 500 år siden. Har du nogle fjender, der ville stjæle den? Faktisk var ham, der skabte den anden. En gang et genialt barn. Louis Hong Far. Men nu tror jeg altså, han er ude efter mig. Hvorfor skulle han være det? Fordi jeg fyrede ham. Men det var jeg nødt til. Han blev mærkelig. Lavede kun legetøj, som... Jeg ser selv. Zoinks! Wow, hvor er den stor? For stor. Det eneste legetøj, Louis lavede til sidst, var de her kæmpe mutanter. Hvem vil have dem? Alle de børn, jeg kender. Yeah. Og hunde. Men ingen forældre. Kan I se sådan en inde i deres hus? Jeg henter lige en stige. BH12? Hvad må det betyde? Hjælp os! Tak, ligesom. Ja, tak. Det ser ud, som om I to har en skytsengel. At møde to nedrivningsdrager er ligesom to for mange. Jeg er blevet forhekset med en uheldsdrage. Min butik og ring. Og nu mit firma. Jeg har kun én butik tilbage. Den kan være i fare. Hvor ligger den? I centret ved Victoria Peak. Man kører op med en lang rulletrappe. Butikcenter? Men der er lukket. Der er ingen til at holde øje med min butik. Kom så, venner. Vi skal ud og køre på rulletrappe. Vi er på vej op til det højeste punkt i Hongkong. Se lige til, når vi lander. Kan vi ikke komme tilbage om dagen? Hvad kan være mere uhyggeligt end et center, hvor man ikke kan købe noget? Det kan være uhyggeligere. Hurtigt hen til rulletrappen. Goddag igen. Hej, ligesom. Vi havde egentlig regnet med, at det ville være lukket her. Hvorfor er jeg så? På grund af angrebene mod Harold Ling. Vi vil se til butikken. Harold Ling er min far. Jeg er Mei Ling. Så var det derfor, du kunne redde Stubber og Scooby henne i hans firma? Det var en fornøjelse. Ups! Hvorfor har I de masker og det tøj på? Vi optræder ved nytårsfestlighederne. Det er mit team og min partner Wu. Wu siger ikke så meget, men han er den bedste teamleder i Kina. Åh, I må endelig ikke sige til min far, at vi træner her. Hvorfor ikke? Min drøm var at rejse med akrobaterne over hele verden. Men min far krævede, at jeg skulle blive her og tage mig af hans butik. Det er gået dårligt, siden hans legetøjsmager Louis blev fyret. Tror du, han vil hævne sig på din far for det? Det håber jeg ikke. Det gør jeg heller ikke. Det var ham, der lavede mit gamle badedyr, Anne-drengen. Sikkert sammentræf. Se, her er mit badedyr. Anne-pigen. Hvem skulle have troet det? Tusinder kilometer fra hinanden. Ved du, hvor vi kan finde ham, Louis? Hans værksted ligger i varehusdistriktet. BH12? Det kunne være varehustol. Der er en drage løs derude. Måske er det farligt at blive her. Jeg er ikke bange. Farvel, Stubbe. Hej, ligesom.